Hej guys. I dag skal jeg smage den her lyserøde menu. Her er shaker fries, den har jeg lige gjort klar. Det er ikke engang kommet af i bunden. Sådan noget. Sådan der. Nu burde det være. Det ser cirka sådan her ud. Ja, I kan ikke se det. Men næste... ups. Jeg er lige nu. Så. Jeg tager bare en af dem med mad på. Det er den her. Gør det. Den her Sprite. Og den er lysrød. Man kan bare ikke se det så godt. Den er altså lysrød. Men den er en anbefaling. Så tager jeg lige McFlurry Baby Pop. Den her, og det er ikke reklame. Det er mig selv, der købte det. Jeg kan ikke høre noget film. Poppe. Men anbefalingen, de der to. Den her, fint nok. Men hvis I ikke er sådan, til sådan noget syntetisk noget. Syntetisk noget, så ikke køb shaker fries eller fizzy pop. Kun køb sodavand, så. Hej guys, det var bare det, jeg ville vise jer. Hej. Måske kommer der nogle senere nogle Leos og Squishies og sådan noget. Ja, det var bare det. Hej.